rigtig tillader mig at gå ud på gulvet før Jonas, fordi så ser de jo, hvad der sker der. Nej. Ja, og så skal vi have kort vores MGF'er, og det er en flot drenge, som har gjort en kæmpe indsats og er blevet fyldsmester, kan vi godt kalde det, i håndboldens drengemester A. Og det vil sige, at det er håndbolddrengene U12. Sidste år. Det vil vi gerne se herovre. Jeg kan lige sige, herovre er vi blevet fyldsmester, og vi er også blevet ungdomspokalmester. Jeg kan supplere med, at der bliver overrakt et diplom til, hvor de får samtidig en trøje, hvor der står, at de er over til 2012. Jeg kan supplere med, at det er U12-drengene fra sidste sæson, som jo så blev afsluttet i april måned i år, eller i 2012. Men det er jo vilkårene, når vi er 4 foreninger, der skal kåre vores MGF'er. De fleste af drengene spiller så U14, og nogle enkelte spiller U12. Endnu en gang et stort tillykke til drengene, som virkelig har fortjent det.